Det er mørk nat, og en lille båd nærmer sig Englands kyst. I båden sidder Robin Hood. Han er på vej hjem efter, at han i flere år har været ude omkring i verden for at lære mange folkeslag om den kristne tro. Han drog ud sammen med en lille hær, anført af kong Richard Løvehjerte. Kong Richard Løvehjerte er Englands konge. I en by meget langt fra England havde Robin Hood været taget til fange, og han vidste ikke, hvad der var sket med kong Richard Løvehjerte og hans mænd. Men med snuhed havde Robin Hood undsluppet fængslet, og han glædede sig nu til igen at se sit land og sin elskede far. Båden var nu helt inde ved kysten, og Robin Hood gik i land. Han var godt træt efter en lang sejltur, og han fandt sig afsted ved noget buskads, hvor han lagde sig til at sove for natten. Næste morgen vågnede han. Robin Hood lå og kiggede op på en dejlig blå himmel. Nu skal det blive godt at komme hjem til borgen og min far, sagde Robin Hood til sig selv. Og så rejste han sig og begav sig på vej. Da han havde gået et stykke tid, stoppede han pludselig op. Han lyttede. Han hørte nogle heste komme galopperende. Robin hørte nogen råbe. Du skal blive hængt for, hvad du har gjort af din lille slyngel. Du ved jo godt, at det er forbudt at skyde skovens dyr. Alt vildtet tilhører sheriffen af Nottingham. Robin Hood nærmede sig forsigtigt. Og lidt længere fremme så han tre mænd i gang med at tæve løs på en dreng. Robin Hood skyndte sig derhen og råbte. Hvad er det, I gør? Fire store voksne mænd banker løs på en stakkels lille dreng. Hold op med det. Den ene af mændene vendte sig om og sagde. Pas dig selv, eller så får du samme omgang, du. Slip ham, sagde Robin Hood. Hvad siger du? Sagde den ene af mændene. Og i det samme greb han fat i sin dolk og skulle lige til at kaste den mod Robin Hood. Men Robin var lynhurtig, og på ingen tid havde han sin bue i hånden og en pil på strengen, og Robin skød. Manden var ramt lige i hjertet. Og han faldt død op. Den anden af mændene trak sit svær og for hen mod Robin. Jeg skal dræbe dig. Men igen havde Robin en pil klar på buen. Robin skød. Også denne gang ramte han præcist. Manden faldt om. Den tredje af mændene blev skrækslagen og slap drengen. Han sprang på sin hest og flygtede. Drengen lå forslået på jorden. Robin gik hen til ham og fik ham rejst op. Og Robin sagde, dag du, jeg hedder Robin Hood. Men sig mig lige en gang, hvad skete der her? Hvad havde du gjort? Hvorfor var de tre mænd efter dig? Drengen sagde, tak for, at du reddede mig. Jeg hedder Bill. Det var sheriffens soldater, der var efter mig. Jeg havde skudt en hjort for mig og mine forældre kunne få noget at spise. Der er sket sådan nogle forfærdelige ting nu, hvor kong Richard Løvehjerte ikke er i landet. Sheriffen af Nottingham tror, han er kongen. Han er så grufuld, han er uhyggelig, ja, han er ond. Og alle er bange for ham. Han stjæler alt, hvad bønderne ejer og har. Han stjæler vores dyr og vores mad, og han opkræver urimelige skatter, som ingen kan betale. Og når
bønderne ikke kan betale de høje skatter, ja, så bliver de bare smidt i fængsel. Ja, det lyder jo ikke spændende, sagde Robin Hood. Men skynd dig nu hjem, inden der sker der noget mere. Endnu en gang tak for hjælpen, sagde drengen, og han skyndte sig at løbe i retning mod skoven. Efter at Robin havde gået et langt stykke tid, kom han endelig til sin fars borg. Men et frygteligt syn mødte ham. Borgen var brændt ned. Robin løb, mens han råbte, far, far. Men der kom ingen svar. Robin gik rundt i ruinerne og ledte. Pludselig hører han en klagende lyd. Robin løb hen mod lyden og fjerner nogle træbjælker. Et ansigt kommer til syne. Tom, råber Robin. Hvad er der sket? Tom var Robin Hoods fars tjener. Tom, der er hårdt såret for fremstammet. Det er Riffen. Er noget til ham, som har gjort det. Ham og hans mænd kom i går og ville opkræve skatter. Men din far ville ikke betale. Og Robin, hvordan skal jeg sige det? De dræbte din far. Og mig huggede ned. Og så satte de ild til broen. Åh nej, det er forfærdeligt. Mere sagde Tom ikke. Han var død. Efter at Robin Hood havde begravet Tom, gik han mod Sherwoodskoven. Han måtte i sikkerhed for sheriffens mænd. Robin måtte gemme sig dybt inde i skoven. Da han havde gået et stykke tid, kom han til en å, hvor der lå en træstamme som bro til at gå over på. Da han nærmede sig den smallede træstamme, så han over på den modsatte side af åen, at der kom en stor og kraftig mand. Det var tydeligt, at han også skulle over åen. Robin gik lidt hurtigere hen mod træstammen, for Robin ville først over. Den store, kraftige mand gik også hurtigt. Han ville nemlig også over først. De nåede broen, nøjagtigt samtidig, og de stod nu i hver sin ende af broen. Robin råbte, du fremmed, du passer lige på, ikke? For jeg skal over først. Hvad skal du? Råbte den fremmede tilbage. Han stod ganske roligt og støttede sig til en lang, tyk træstav. Ja, er du død, mand? Råbte Robin. Se lige, jeg kommer vejen, så jeg kan komme over. Næh, bliv du heller, hvor du er, sagde den fremmede og fortsatte. Jeg kom først, og jeg vil først over. Og så begyndte den fremmede at gå. Stop! Råbte Robin. Hvis du går så meget som et skridt videre, så får du en pil lige mellem ribbenene, så det må du selv om. Hvis du så meget som rører den bue, så skal du få tæsk af min stav her. Ja, du skal få så mange tæsk, så du glemmer, hvad du hedder og hvor gammel du er, sagde den fremmede. Ah, du er da dum at høre på, sagde Robin. Du ved da godt, at inden du når at hæve din stav, så sidder der et par pile i siden på dig. Ah, du er da vel ikke fej, vel, sagde den fremmede. Her står jeg med en trækæp, og du har bue og pil. Der er ingen, der skal kalde mig fej. Det kan jeg godt se dig, sagde Robin Hood. Men okay, jeg lægger buen og finder mig en træstav. Tør du vente til, jeg har fundet en? Ja, sagde den fremmede. Jeg venter. Robin løb hen til det nærmeste træ og fandt sig en stor, tyk gren, som var cirka 3 meter lang. Er du så parat til at blive slået i vandet, hva'?
råbte Robin, mens han gik hen mod broen. Sagde den fremmed. Jeg er parat til hvad som helst, du. Og så gik de to ud og mødtes midt på den smalle bro. Robin gjorde klar til angreb. Han slog. Men den fremmed var lynhurtig og fik løftet sin stav så meget, så Robins stav kun lige ramte den fremmede stav. De kæmpede og kæmpede. De to stod og kæmpede med deres stave i over en time. Der var ingen, der ville give sig. Pludselig blev Robin ramt i hovedet. Det blødte lidt. Robin blev rasende. Robin slog og ramte den fremmede i siden. Han var lige ved at falde i vandet, men han klarede det. Med nød og næppe holdt han balancen. Den fremmede svingede sin stav og ramte Robin. Robin stod og svarede frem og tilbage. Han kunne ikke holde balancen længere, og Robin faldt i vandet. Hvad laver du dernede? Hvad laver du dernede? Råbte den fremmede. Jeg ved da hvad du. Jeg fik lige lyst til sådan en lille svømmetur i åen. Du ræk mig lige en hånd, sagde Robin Hood. Ja, det må jeg se. Du er skrab til at kæmpe med stav, sagde Robin, der nu stod inde på græsset, godt gennemblødt. Sig mig en gang, sagde Robin. Hvad hedder du? Jeg hedder John Lille. Nej, det er meget skægt, sagde Robin. Sådan en stor og kraftig gut som dig hedder Lille. Men fra nu af kalder jeg dig ikke John Lille, men Lille John. De to gav hinanden næverne og gav hinanden et stort kammeratligt håndtryk. Fra nu af var Lille John og Robin de bedste venner. Robin og Lille John gik sammen ud af en lille skovsti, og Robin spurgte, du, hvor kommer du fra, Lille John? Ja, hvor kommer jeg fra, sagde Lille John. Min kone og børn sultede. Jeg skød et par dyr til dem, og så blev jeg dømt fredløs af sheriffen i Nottingham. Hvis de fanger mig, bliver jeg hængt. Ja, i bedste fald ryger jeg i fængsel. Hvor bor du? Spurgte Robin. Ja, jeg bor her i Sherwoodskoven, hvor jeg sammen med andre fredløse har bygget nogle hytter. Robin fortalte sin historie. Og da de havde gået lidt, kom de til det sted, hvor de fredløse gemte sig for tyrannen, sheriffen af Nottingham. Robin Hood hilste på Sherwoodskovens fredløse. Det var alle modige og hårdføre mænd, som satte frihed og retfærdighed over alt andet. Det varede ikke længe, så blev Robin Hood de fredløses anfører, og sammen begyndte de at røve fra de rige og fornemme mænd. De røvede fra godsejere og baroner, for de havde nemlig opkrævet urimelige skatter af de fattige bønder. Men når Robin Hood røvede fra de rige, gav han det altid til de fattige og syge. Med tiden blev Robin Hood de fattiges helt, og han blev frygtet af de rige. En dag sidder Robin og hans mænd og spiser. Pludselig kommer en af udkigsfolkene løbende. Robin, nu skal du høre her. Der er en fornem karet på vej. Den er fuld af 8 vagter. Lynhurtigt får Robin og hans mænd fat i deres våben.
og løber forsigtigt frem mod skovstien. De lægger sig på lur. Det varede ikke længe, så nærmede den fornemme karet sig. Da kareten er lige ude foran, hvor Robin og hans mænd er, far alle mændene ud med bue i hånd og sigter med deres pile på hele følget. Kareten og ridderne standser. Robin går hen til karetens dør og åbner den. Inde i kareten sidder en fornem godsejer. Godsejeren siger: "Hvor våger I at stanse en af seriffens godsejer? Jeg er godsejer, det vil jeg fortælle. Jeg er godsejer. I skal blive hængt for det her. Hvad er det for noget?" Du, hvad er det, du har i den der store pose der? Siger Robin og peger på en stor sæk, som står i kareten. Det er ikke noget. Det er i hvert fald ikke noget særligt. Det er bare en sæk fyldt med korn, som vi skal have ind på møllen, så det kan blive malet til mel. Sagde Robin Hood. Du, lad mig lige se sådan en gang gylden korn. Det er lang tid siden, at vi har set korn, ikke også, Lille John? Jo, det må jeg nok sige, sagde Lille John. Robin løste sækkens bånd og tog en håndfuld af sækkens indhold op. Nej, noget dejligt gylden korn, sagde Robin. Se her, Lille John. Men det var jo ikke korn. Posen var fyldt med penge. Robin, sagde Lille John. Hvad om vi tog det, som godsejeren kalder korn, og giver til de fattige, sikke nogle brød, de kunne bage? Ja, det er en god idé, god idé, sagde Robin. Så tog Lille John sækken, men lige i det samme råbte godsejeren: Vagter, pum. Vagterne trak deres svær og for løs på Robin Hood og Lille John. Robin Hood og Lille John trak lynhurtigt deres svær, og en kamp begyndte. Robins mænd tog ikke at skyde med deres buer. De var bange for, at deres pile ville ramme Robin og Lille John. Men det så ud, som Robin og Lille John havde fuld kontrol med situationen. De kæmpede side mod side. Med sin store næve langer Lille John ud efter en af vagterne. Lille John rammer ham lige på kæben, og han falder til jorden. Robin Hood fægter og har det skægt. Lige med et er han dyn hurtigt med sværet. Han rammer bukselæderremmen på to af vagterne. Og vagternes bukser glider lige så stille ned om benene på dem. Og i det samme knalder Lille John to af vagterne over hovedet med barnet. Og vagterne falder ned på gulvet. Robins folk morer sig herligt. Nu har vagterne fået nok. De skynder sig på deres heste, og sammen med godsejeren, som er i kareten, flygter de alt, hvad de kan. På borgen i Nottingham sidder seriffen og raser. Den Robin Hood, han skal fanges, død eller levende. Seriffen havde mange gange sendt sine mænd ud for at fange Robin Hood. Men alle vendte tilbage. Nogle var såret, og andre kom tilbage med store mærker efter slag. Men Robin Hood kunne de ikke fange.
Noget må der altså gøres, sagde seriffen og fortsatte. Han gør grin med mig. Han gør mig til en nar. Jeg er en klumpe dumpe i hans øjne. Jeg finder mig ikke i det. Seriffens bøddel, der var en snu og listig mand, sagde, hvad om vi lukkede denne Robin Hood i en fælde? Hvordan skulle vi kunne gøre det? Spurgte seriffen. Ja, det siges, at han er en god bueskytte. Vi kunne lave en konkurrence om, hvem der var Englands bedste bueskytte. Ja, god plan. Godt tænkt, kære bødel. Og vinderen siger, vi får en pil af ægte guld. Seriffen så vel fornøjet ud. Skulle det endelig lykkes ham at fange Robin Hood? Næste dag sendte seriffen sine mænd ud til alle landsbyer omkring Sherwoodskoven. De stillede sig op og bekendtgjorde. Hør efter alle byens indbyggere. Om 3 dage vil seriffen af Nottingham afholde en bueskydningskonkurrence om, hvem der er Englands bedste bueskytte. Vinderen får en pil af det pureste guld. Nyheden nåede også ud til Robin Hood i Sherwoodskoven. Og Robin Hood havde bestemt sig for at være med i bueskydningskonkurrencen. En af Robins mænd sagde, Robin, du skal ikke tage til Nottingham. Det er en fælde. Seriffen er kun ude på at fange dig. Robin grinede. Jeg har jo nejet seriffen før, og det gør jeg igen. Og så kom dagen for den store bueskydningskonkurrence. Konkurrencen skulle finde sted midt på byens torv. Der var rejst store, flotte telte, og seriffen sad på en stor trone. Og rundt omkring stod en masse folk. På torvet stod alle bueskytterne med deres bue i hånden, og en stor skydeskive var sat op 50 meter fra dem. Nu rejste seriffen sig, og der blev helt stille. Seriffen sagde, jeg erklærer hermed bueskydningskonkurrencen for åben, og min trovæbner fortæller om reglerne. Væbneren sagde, i første omgang skal hver mand skyde 1 pil mod skiven. Derefter skyder de 10 bedste med 2 pile hver. Og de 3 bedste går til finalen og får hver 3 pile. Seriffen studerede alle deltagerne meget nøje. Så hviskede han til sin væbner. Kan du se nogen Robin Hood her? Væbneren rystede på hovedet og sagde, nej, han er her ikke. Den krydster bangebuks. Han er en bangebuks, sagde seriffen og satte sig, og skydningen kunne begynde. Seriffen fulgte ikke rigtig med i de første skud. Han havde på fornemmelsen, at Robin Hood var der et eller andet sted. En efter en gik skytterne frem og affyrede deres pil. Efter et stykke tid med hård konkurrence, var der nu kun 3 af bueskytterne tilbage. Seriffens væbner råbte, Englands 3 bedste skytter kæmper nu om den gyldne pil. Alle 3 skytter gik frem og bukkede for seriffen. Den ene af skytterne var en af seriffens mænd. Den anden var en kendt bueskytte fra London. Og den tredje var en
tigger, klædt i laset rødt tøj, og han havde en sort klap for det ene øje. Sheriffen sagde til sin væbner, hvad er der en af de tre der, der er Robin Hood? Nej, sagde væbneren. Jeg kender de to, men ham med klap for øjet kender jeg ikke, men det kan ikke være Robin Hood. For ham tiggeren der har jo rødt skæg, og det har Robin Hood ikke. De tre mænd gik nu frem for at skyde deres første pil mod målet. Alle tre ramte inden for den hvide plet. De skød igen. Også denne gang ramte de inden for den hvide plet. Så var de kommet til den sidste pil. Den kendte bueskytte fra London gik først frem og skød. Han ramte plet, men ikke helt i midten af pletten. Nu gik sheriffens mand frem. Han sigtede længe. Så skød han. Han ramte lige midt i pletten. Folk var ellevilde. Sheriffen rejste sig og klappede i sine hænder, mens han råbte. Fantastisk, fantastisk. Det er det flotteste skud, som vi har set i dag. Jeg tror, kampen er forbi. Ingen kan skyde bedre. Og til sin væbner sagde han, ham der med klap for det ene øje, han har skudt godt. Men nu har han jo ingen chance. Han ser jo kun med et øje. Tiggeren trådte nu frem. Alle holdt vejret. Der var helt stille. Så hævede han hurtigt buen, satte pilen på strengen og sigtede. Og så skød han. Med voldsom fart farede pilen mod skiven. Pilen ramte så flot, så den kløvede sheriffens mands pil bagfra. Et fantastisk flot skud. Tættere midten af pletten kunne man ikke komme. Folk stod helt målløse. En råbte, er det rigtigt? Sikke et skud, ser jeg syner? En anden sagde, nej, du ser rigtigt. Det er jo alle tiders bueskytte. Sheriffen sad længe og kiggede. Så trådte han ned fra sin tronstol og gik hen til tiggeren. Ja, sagde sheriffen. Der var jo ingen tvivl. Du vandt konkurrencen, og her har du den gyldne pil. Den har du virkelig fortjent. Sig mig en gang, fremmede. Du skyder godt. Sådan en mand som dig kunne jeg godt bruge i min tjeneste. Nej, tak, svarede den fremmede. Der er vigtigere ting, som jeg skal klare. Hvor våger du at tale sådan til mig? Du er jo kun en ussel tigger. Et uforskammet skarn er du. Du er en hund. Jeg havde lyst til at piske dig for din frækhed. Skynd dig og forsvind, inden jeg fortryder. Om aftenen sad sheriffen til bords i den store sal i slottet. Han sad sammen med nogle af sine mænd og spiste. Jeg var ellers helt sikker på, at Robin Hood ville være kommet i dag. Jeg troede ikke, at han var så stor en krydstogkujon, sagde sheriffen. Men lige i det samme fløj en pil ind gennem vinduet og borede sig ned i et af fadene med kød. Der var bundet et stykke papir fast til pilen. Sheriffen flåede papiret af pilen. På papiret var den sorte øjeklap fastgjort, og der stod en besked. Her har du min sorte øjeklap. Den kan der få som tak for den gyldne pil.
Hilsen, Robin Hood. Nu blev sheriffen rasende. Jeg blev narret. Jeg blev gjort til grin. Nu har han gjort det igen. Jeg blev narret. Jeg blev gjort til grin. Nu sidder Robin Hood et eller andet sted og griner af mig. Oh, jeg har været en tåbe. Jeg har med min egen hånd overrakt Robin Hood den gyldne pil. Mens sheriffen rasede, rejste han sig op og gik hen mod sin væbner. Og du, kære væbner, du er en kæmpe idiot. Du er også blevet narret. Du skulle have fortalt mig, at den enøjede bueskytte var Robin Hood. Men det var du jo så for dumt til at finde ud af. Og lige så stille trak sheriffen sit sværd og stak det i væbneren. Ja, sådan kan det gå, sagde sheriffen og satte sig og spiste videre. Robin Hood var nu på vej tilbage til Sherwoodskoven. Da han havde gået et stykke tid, kom han til åen, som han skulle over. Lige pludselig hører Robin en lyd. Robin lytter. Det lyder som en, der snorker. Robin går hen mod lyden, og ganske rigtigt, under et af de store egetræer, sidder en stor, halvskaldet munk og sover. Robin prikker munken på skulderen, og munken vågner med et sæt. Hør du, tyksak, du skal hjælpe mig, sagde Robin Hood. Var det ikke noget for dig at bære mig over åen? Mit tøj her skulle nødigt blive vådt. Hvad bilder du dig ind, sagde munken. Hvor sådan en grønskåning jeg ved det hvad, og dog, ja, jeg er jo en god kristen mand. Så hvorfor ikke være god mod andre? Jeg skal nok hjælpe dig over. Hop op. Og så hoppede Robin Hood op på ryggen af munken, og munken bar Robin over åen. Da de var kommet over, sagde munken, nå, min gode mand, nu har jeg jo båret dig over åen, og nu vil jeg gerne tilbage til der, hvor jeg kom fra. Du bliver nødt til at bære mig tilbage, for jeg kan ikke tåle en tur til i det kolde vand. Nå, sagde Robin. Det lyder jo meget fornuftigt. Og så bar Robin med meget besvær munken tilbage. Gå lidt hurtigere, min dreng, sagde munken. Det kan du sagtens sige, du vejer jo godt til. Men tilbage kom de. Sagde Robin. Nu er jeg så træt af at slæbe på dig, så nu må du bære mig over igen. Ikke tale om, sagde munken. Men i det samme trak Robin sit sværd og holdt det hen foran munkens hals. Hvad så var? Sagde Robin. Vrissede munken. Så hop op, din snedige rad, og lad os så komme af sted. Robin hoppede op, og med Robin på ryggen gik munken ud i åen. Men da munken nåede ud på midten af åen, tog han hævn. Han kastede Robin af, og Robin faldt ned i det kolde vand. Munken morede sig og skyndte sig i land. Ude fra åen råbte Robin, din slyngel, vent til jeg kommer i land, så skal der få.
Men lige i det Robin træder op på land, flår munken sin munkekutte til side, og inde under kutten er et stort, flot sværd, som munken trækker, og en fægtekamp begynder. De var lige gode. De kæmpede bragt. Da de havde kæmpet længe, kom nogen af Robins mænd løbende og råbte: Stop, stop I to! Robin, Hood og Fader Tuck, stop den kamp! Gode venner må da ikke slås! Begge stoppede med det samme. Og Robin sagde: Du, Fader Tuck, dig, jeg har hørt så meget om. Og du er altså Robin Hood. Ham seriffen gerne ser hænge i galgen, sagde Fader Tuck. Sagde Robin og fortsatte: Fader Tuck, vi behøver en kirkens mand af din slags iblandt os. Slut dig til os. Ja, det kunne jeg jo måske godt, sagde Fader Tuck. I er jo gode mennesker, og I er ærlige over for Gud og folket. Og så tror jeg, at I laver god mad. Jo, jeg slutter mig til jer. Robin Hood og hans mænd fortsatte med at røve fra alle de rige. Og sheriffen i Nottingham blev mere og mere rasende. En dag kaldte han sine bedste mænd til sig og sagde: Nu er det nok med denne Robin Hood. I dag drager I alle til Sherwoodskoven, og denne gang skal han fanges, forstået. Alle sheriffens mænd sagde ja, og så begav de sig på vej mod Sherwoodskoven. Sheriffens mænd søgte alle vejene i skoven, men de fandt hverken Robin Hood eller nogen af hans mænd. Alle de hemmelige stier og skjulesteder kendte sheriffens mænd jo ikke. Da der var gået nogle dage, kaldte Robin Hood sine mænd til sig og sagde: Vi må have en spejder ud for at finde ud af, om sheriffens mænd stadig er i skoven. Er der nogen, der melder sig frivilligt? Alle var ivrige efter at komme ud på den farlige færd. Det var svært for Robin at vælge, hvem af dem, som han skulle sende afsted. Men til sidst havde Robin bestemt sig for, at det skulle være en af de yngste fredløse, og valget faldt på en frisk gut, som hed Will Stoddely. Med bue og pil og med sit svær ved siden drog Will afsted. Overalt, hvor han kom, listede han sig forsigtigt frem. Hvad var det? Hestefrinsken? Will gik meget forsigtigt hen mod det sted, hvorfra hestefrinsken kom. Lidt længere fremme fik han øje på en hest. Will, han kunne se, at hesten tilhørte sheriffens mænd. Han stod helt stille. Var sheriffens mænd her endnu? Var det en fælde? Det var en fælde. For lige med et sprang flere af sheriffens mænd frem fra buskadset med deres sværd i hånden. Will fik hurtigt sit sværd frem af skeden, og han huggede efter den første, der sprang frem. Og sheriffens mand blev ramt af et hårdt slag fra sværdet. Flere kom til, og den ulige kamp begyndte. Will Stoddely ville smutte væk, men en af sheriffens mænd kastede sig ned og fik fat i Wills ben, og sheriffens mand trak ham ned mod jorden. Andre af sheriffens mænd sprang over ham, og sværene glimtede. Will Stoddely forsvarede sig længe og tapper, men til sidst
lå han udstrakt på jorden med tre mand over sig. Will Stoddy var såret. Will Stoddy blev bundet med store reb og ført til Nottingham. Sheriffen blev glad, da han så, at en af Robin Hoods mænd var taget til fange. Han sagde, at før solen går ned i morgen, og så hænger du i galgen. Men det havde jo været bedre, om det havde været din herre. Men ham tager vi en anden gang. I Sherwoodskoven rygtedes det hurtigt, hvad der skulle ske næste dag. En af Robin Hoods mænd kom løbende og råbte, Vil Stoddy skal hænges i morgen. Det må ikke ske, sagde Robin og vendte sig mod sine mænd. Vi må straks tage til Nottingham. Will Stoddy skal reddes. Næste dag var der et vældig røre i byen. Alle folk kom ud af deres huse. De skulle se den fredløse Will Stoddy blive hængt. Galgen var stillet op midt på byens torv. Sheriffen kom ridende på sin hest. Og nu kom vagterne gående med Will. Will kiggede sig omkring. Han kunne ikke se, at der var nogen, han kendte. Så råbte Will til sheriffen. Giv mig et svær, sheriff, og lad mig kæmpe alene mod dig og dine mænd. Jeg vil kæmpe til at falde om. Du skal da ikke have et svær, din slyngel, sagde sheriffen. Nej, du skal have strikken om halsen. Du skal dø i galgen som en tyv. Will Stoddy stod nu oppe ved galgen. Bødlen lagde lykken om Wills hals. Will stod med bøjet hoved. Men da han så op, nærmest stivnede han. Han havde fået øje på en af kammeraterne fra Sherwoodskoven. Will så sig hurtigt omkring, og han fik øje på flere og flere ansigter, som han kendte. Han så, at de kom nærmere og nærmere hen mod galgen. Der var mange, og de kom fra alle sider. Pludselig lyste Wills ansigt helt op, og han havde et lille smil på læben, for lige lidt længere henne stod Robin Hood. Nu ikke for tæt på, råbte sheriffen. Tilbage med jer i usle hoveder. Vagter, hold dem tilbage. En stor, kraftig mand trænger sig frem. Det er lille John. Tilbage med dig, råber vagten og skubber til lille John, som i det samme slår vagten med et knytnæveslag, så han falder op med et brag. Hvad sker der her? Skreg sheriffen og trak sit svær. Fang ham! Det er også en fredløs. Sheriffen dukkede ud efter lille John. Lille John dukkede sig og blev ikke ramt. Lad mig heller få det svær, sagde lille John. Og hurtigt rev han sværet ud af hånden på sheriffen og råbte. Her, grib Will. Du får lov til at låne sheriffens svær. I det samme sprang Robin Hood op og huggede rebet over, som Will havde om halsen. Du er fri, Will, og så er det med at kæmpe. Ja, det siger jeg til dig. Sheriffen råbte og skreg. Vagter, grib dem alle. De skal gribes alle sammen. Der er ingen, der må slippe væk. En brændende pil for igennem luften. Pilen kom fra Robin Hoods bue. Og det var signal til, at Robin Hoods mænd skulle gå til angreb.
stol slog mod stol. Sværene glimtede, og brændende pile susede igennem luften. Seriffen var skrækslagen. Han sporede sin hest og galopperede tilbage til slottet. Det så Robin Hood. Robin sprang på en hest og forfulgte seriffen. Seriffen løb op i en af slottets store sale med Robin Hood lige i hælene. Seriffen fik fat i et sværd, og han stoppede. Nu er der kun os to. Du er en død mand nu, Robin Hood. Nå, det mener du, sagde Robin Hood. Det må jo komme an på en prøve. Og så trak Robin Hood sit sværd, og en drabelig fægtekamp begyndte. Robin Hood snubler. Seriffen hugger. Robin når lige at komme væk, inden sværet vil have ramt ham. Kampen fortsætter. Robin springer op på et bord og hugger til en lysekrone, der falder ned med et brag lige ved siden af seriffen. Seriffen er ved at trænge Robin op i en krog. Seriffen hugger igen. Han rammer Robins svær, som falder ud af hånden på ham. Men lynhurtigt kaster Robin sig over sit svær igen og får det i hånden, mens seriffen kommer løbende frem for at give Robin Hood dødstødet. Men med en fiks finte får Robin drejet sig rundt og støder sit svær dybt i seriffens bryst. Seriffen faldt død om. Robin var nu helt udmattet. Da Robin kom ud fra slottet, var alle kamphandlinger holdt op. Og alle råbte, længe leve Robin Hood! Og i det samme kom en hætteklædt mand med sit følge ridende igennem byens port. Den hætteklædte mand red hen til Robin Hood. Robin Hood spurgte, hvem er du, fremmede? Den fremmede tog sin hætte af hovedet, og alle udbrød, kong Richard Løvehjerte! Robin og alle folkene knælede, og Robin Hood sagde, hvor er det dejligt at se dem igen, kære kongen. Ja, sagde kong Richard Løvehjerte. Jeg er også glad for at være hjemme igen. Jeg har hørt om alt det, der er sket i landet, mens jeg har været væk. Men rejs jer nu, kære venner. Og du, Robin Hood, er igen en fri mand. Og det er alle dine mænd også. Og atter var de fredløse, frie mænd, der tjente deres konge og fædreland. Og her slutter fortællingen om Robin Hood.